i New York. Den film, vi nu vil se om udviklingen af Arktis, er lavet af en gruppe unge videnskabsfolk under ledelse af den amerikanske økonom og statsmand Lyndon LaRouche. Den er en del af en meget aktiv kampagne for at bringe USA og verden ud af den økonomiske, finansielle og videnskabsmæssige, kulturelle krise, som verden lige nu befinder sig i. USA har en vej ud af sine problemer lige nu. Det er det projekt, der går under navnet LaRouchePAC, det nordamerikanske vand- og energisamarbejde. Det er et kæmpe projekt, som vil betyde, at man flytter meget store vandmængder ned fra Alaska og Canada, hvor der er mere end rigeligt med ferskvand, og flytter det vand ned til resten af USA, til det østlige del af Canada, til Mexico, hvor at vandet vil kunne have afgørende indflydelse på at skabe liv i områder, hvor der i dag er ørken eller halvørken. Men projektet, når det bliver sat i gang, vil også indebære en transformation af hele måden, vi ser på økonomi og udvikling på kloden som helhed. Projektet vil finde sted i områder af USA, som i dag er meget øde, meget isoleret, uden nogen reel udvikling. Bygger man LaRouchePAC, så vil det betyde, at man bygger jernbaner, man bygger veje, man bygger kraftværker ind i de øde områder, og ikke bare gøre det på det nordamerikanske kontinent. Det vil også få som en naturlig følge, at man vil bygge en tunnel under Beringstrædet, og at vi pludselig vil forbinde hele kloden, eller i hvert fald Nord- og Sydamerika, med Asien, Europa og Afrika, med jernbaner, med magnettog, med moderne infrastruktur. Det gør det muligt ikke bare at udvikle den nordlige del, eller den arktiske del af det nordamerikanske kontinent. Det gør det pludselig også muligt, at vi får meget bedre muligheder for at udvikle Sibirien og resten af det arktiske område. Og eftersom Grønland er en betydelig del af det arktiske landområde, så mener vi derfor, at denne diskussion skal bringes videre til Grønland, til Danmark, således at vi også begynder at tænke på, hvordan kan vi være med i den transformationsproces. Arktis er et stort uudnyttet potentiale, når det gælder råstoffer. En stor del af verdens råstoffer befinder sig her, en meget stor del i Sibirien, men derudover også på det nordamerikanske kontinent, i Skandinavien og så selvfølgelig på Grønland. Hvor mange råstoffer der er på Grønland, ved vi endnu ikke. Specielt i de senere år er en del af råstofkoncentrationerne langs den blotlagte kyst blevet kortlagt, men der er stadig enormt mange uafklarede spørgsmål. I tiden med dansk overhøjhed over Grønland blev ressourcerne aldrig udnyttet og sat ind til gavn for udviklingen af hele befolkningen og territoriet. Det er nu opgaven under selvstyret. Vi skal udnytte de mange råstofressourcer til lands og til vands til gavn for Grønland og hele menneskeheden. Og i processen, fordi de findes under vanskelige forhold, hvor det kræver en meget høj grad af teknologi og indsigt at kunne udvinde disse råstoffer, så vil vi få en kritisk indsigt og kritiske teknologier, vi kan bruge til mange andre ting her på jorden. Samtidig vil det også indebære, at vi pludselig skal til at sprede liv i Arktis under meget vanskelige forhold. Og det betyder igen, ligesom med LaRouchePAC-projektet i USA, med tunnelen under Beringstrædet, det betyder infrastruktur, infrastruktur, infrastruktur. Det betyder ting som flydende kernekraftværker og andre former for virkelig moderne teknologi. Det vil også gøre det muligt, at vi for alvor kan komme i gang med at åbne en anden del af den skattekiste, der befinder sig i Arktis. Og det er den enorme gave, det er til videnskaben, til at få indsigt i, hvordan vores univers fungerer, hvordan jordens udvikling egentlig har fundet sted,
hvordan forholdet mellem levende og ikke levende processer egentlig fungerer. Grønland er en stor gave til forskningen. Det er som en kæmpe geologisk bog over jordens udvikling. Det er det, der har gjort det muligt for folk som Mini Grosing at komme frem med revolutionerende ny forskning, der faktisk fortæller os, at liv har været langt mere udbredt på jorden, udbredt i langt længere tid, end man tidligere troede. Og at faktisk jorden, som den er i dag, ikke har noget at gøre med den jord, som den oprindeligt blev skabt, men hele tiden er blevet omdannet igen og igen og igen under den fortsatte udvikling af levende processer. Det er det, som vi som menneskehed i dag er en videre fortsættelse af. Vi kan gøre det, som livet gjorde før os. Det kan vi nu fortsætte i en langt mere hastig takt, med en langt større målrettighed, nemlig gøre det muligt for liv at sprede sig og blomstre overalt på kloden, også hvor det i dag har svært ved at gøre det. Men samtidig er det jo også et andet afgørende forskningsområde, der kommer i spil, når man for alvor befinder sig i Arktis. Og det er udforskningen af kosmisk stråling. Vi bombarderes hver dag med masser af kosmisk stråling. Stråling, der kommer ude fra rummet. Stråling, der kommer ikke bare fra vores egne galakser, men fra masser af andre galakser ude i rummet, og som i allerhøjeste grad påvirker processerne her på jorden. Vi ved bare meget lidt om det. Der, hvor man bedst kan studere denne kosmiske stråling og hvordan den påvirker jorden, det er faktisk ved polerne, blandt andet i det arktiske område, for her er der mest af den. Så forskning baseret på, hvad vi kan observere i Grønland og andre dele af Arktis, vil også være nøglen til en indsigt, vi behøver, når vi som menneskehed skal træde op på næste teknologiske niveau, på næste del af vores mission, nemlig for alvor at få en transformation fra at være en jordcivilisation til at være en rumcivilisation. At vi som menneskehed faktisk kan sprede liv ud i verdensrummet. Derfor skal vi nu til at tænke helt om. I stedet for at se Grønland og resten af Arktis som et øde område med få mennesker, der ligger langt væk fra det hele, og som er et område, som folk hurtigst muligt vil væk fra, fordi der ikke sker noget, så skal vi se det som centrummet for den afgørende forskning, den afgørende udvikling i den tid, der kommer fremover. Udviklingen af Grønland er ikke bare vigtig for grønlænderne. Udviklingen af Grønland og realiseringen af det fantastiske potentiale, som der ligger i Grønland, det er faktisk afgørende for hele menneskeheden. Hvad enten det er til det bedre eller til det værre, så forandrer mennesker universet. Vi skabte ikke universet, men vi finder nu os selv i en meget særlig situation. Det univers, som er blevet skivet, har en skæbne, der afhænger af os. Som vi har vist i tidligere videoer på LaRouchePAC hjemmesiden, så er LaRouchePAC-projektet, når man ser korrekt på det, muligheden for at tage ansvar for den skæbne, alt liv på jorden tildeles, og er en forsmag på det, der fremover vil komme til,
nemlig ansvaret for at udbrede livet til resten af vores solsystem og videre ud i verdensrummet. En fremtid, der kun kan iværksættes af mennesket. Dette forhold mellem mennesket og naturen var, hvad Vernadsky kaldte noosfæren. Vi vil her undersøge dette forhold nærmere, som det giver sig udtryk i udviklingen af Arktis. Gennem de seneste par 100 millioner år har jorden været udsat for en række istider. Der er tilmed teorier om, at jorden kan have været dækket af en verdensomspændende iskappe. På trods af det har liv, så udholdende og beslutsomt som det er, været i stand til at få det bedste ud af omstændighederne. For cirka 20.000 år siden, da den seneste istid var på sit højeste, var landjorden under det nuværende Beringstrædet tørlagt på grund af den lavere vandhøjde, som var resultatet af, at store mængder havvand var bundet op som is. Denne forbindelse udgjorde en landpassage mellem kontinenterne for såvel mange store landdyr som for mennesker. Den tendens til opvarmning, der begyndte ved slutningen af den seneste istid for omkring 10.000 år siden, gjorde, at denne forbindelse blev oversvømmet og afbrød dermed denne landpassage. Under inspiration fra stjernerne på nattehimlen forstod menneskerne at bruge denne oversvømmelse til sin fordel, gennem først at beherske verdenshavene og siden de indlandske vandveje. Men i stedet for at fortsætte denne udvikling fremad til stadig højere teknologiske niveauer, blev denne evne til at navigere på verdenshavene perverteret, gennem at den blev grundlaget for at lægge andre mennesker i lænker. Den naturlige udvikling til den næste højere teknologiske platform kom først, da vi kom ind i jernbanens tidsalder, som omkuldkastede hele grundlaget for dette maritime imperiesystem. Den transkontinentale jernbane i USA forandrede sammen med den transsibiriske jernbane og mange andre jernbanesystemer rundt om i verden forholdet mellem mennesket og naturen, lige så vel som forholdet mennesker imellem. Hvis det ikke havde været for de succesfulde intriger fra disse imperiekræfter, der gjorde lederne af jernbanens tidsalder tavse, så ville verden have været i gang med at færdiggøre disse jernbaneforbindelser over Beringstrædet allerede i begyndelsen af det 20. århundrede, i stedet for at tumle hovedkuls frem mod 1. verdenskrig. Nu kan vi puste nyt liv i denne saboterede drøm. Som vi allerede har vist det på LaRouchePACs hjemmeside, så kræver bygningen af NAWAPA-projektet en kraftig forøgelse i kapaciteten og omfanget af det eksisterende jernbanesystem mellem USA og Canada. Samtidig har russerne planlagt at udvide deres eksisterende jernbanekapacitet ud til det fjerne Østrusland med 1.550 km jernbanespor, der rækker videre fra Tynda og forbinder Jakutsk med Magadan. Dette forslag skal gennemføres inden 2030, og så føres videre hele vejen til ULN, samlet set 4.000 km jernbane. Over på den amerikanske side vil en færdiggørelse af jernbanelinjen fra Fairbanks i Alaska til Wales betyde, at der kun mangler de omkring 100 km over Beringstrædet, hvor man krydser datolinjen. De eksisterende planer har en dobbeltsporet, elektrificeret jernbanelinje, en hovedvej, en gaspipeline og elkabler, der alle via enten en bro eller en tunnel krydser Beringstrædet mellem de to Diomedeøer